Og hvad går dagens møde så ud på? Vi skal have vedtaget, hvorvidt hullet... Punkt 1 forresten, ja. Skal hullet graves dybere? Ja. Nej. Jeg siger stemmer. To blok sninger over. Hvad for et hul? Okay, to blok sninger op, til. Prøv så. Hvad for et hul? Det er lige det diskrete hul, der er her bag pyntetronen. Hvor fanden er der stadig koppen, som her? Du må have det fjernet. What are you doing? Du ved, der hvor der var noget før, og det, der hvor der var marker før, har vi jo gravet ud. Den disporne. Der hvor der var marker... Okay, nu ro i salen. Pil, det er sådan en respekt her. Åh, hvor satan, du hiver mig selv ind i den. Ro i salen. At vi skulle henlede vores primære arbejds... For fanden af. Jeg synes, vi skulle henlede... Ej! Det er bare, så har vi lidt mere plads til de store, flotte... Og det er to folk. Jeg vil godt ændre min stemme. Vi gør det bare sådan der. Den er fint, den er på. Okay. Det er noget dejligt. Jeg har ikke en tid tilbage. Hvad så skal vi finde ud af, hvad vi gør? Vi skal jo faktisk have noget jord ned også, jo. Vi skal faktisk bruge meget jord til at... Jeg synes, vi skal hente vores opmærksomhed Diamantsamfundets klub i stedet for. Giv ikke din lorte... Hvorfor får alt muligt lort? Du vil have jord. Du vil gerne have jord, ja. Værsgo. Der er masser af jord til hovedet. Jamen tak. Men nu tænker jeg på, der skal jo bruges masser af jord nede i dalen, skal det ikke? Så vi jeg vil hente min fulde opmærksomhed på den her klub i dag, og så er mødet overhævet. Bum, sådan. Der er blevet galt en diamant. Hvad? Okay. Så. Hvad har vi så fundet ud af den her i dag? Vi skal ikke grave mere. No more digging. Men, og så går vi full on inde på det her. Jeg tænkte på siden af hullet, kunne vi ikke lave de der stone bricks? Jo, hvis det er det, der tænder den. Det er værdigt lidt. Altså, men skal det så være cracked? Det kan vi putte i til sidst. Jeg har et problem med at finde en dør, der røg ned her. Okay, jamen så går vi da i gang med at finde nogle... Er der nogen, der har masser af... Copperstone. Okay. Copperstone. Hvad for noget? Ud af copperstone skal vi lave stonepicks. Jamen jeg har, hvis jeg bare går ind i min base, så skulle der gerne være en helt dobbeltkiste fyldt med smoothstone. Jamen jeg har også en masse fyldt. Åh, super. Jeg har kokket rigtig meget. Ja. Hvad er planen? Kokken. Skal vi bare bedække det udvendigt, eller skal vi gå ud? Jamen det tænker jeg bare siderne. Vi starter. Jeg vil trygt overlade det til tillægsarkitekten, som hedder DFG165. Okay, så det starter med, og så kan vi efterfølgende lave noget i bunden. Ja. Godt nok. Det var det, jeg tænkte. Jamen, skal det være stone eller cobblestone? Skal det være stone bricks, cobblestone, stone, hvad vil du have, andesite? Stone. Nej, stone bricks. Stone bricks. Så noget crack stone brick også måske. Ja, det kan godt så godt til. Det kan vi lige putte imellem. Så vil jeg lægge en lille finishing touch på vores diaklub, så den kommer til at se lidt mere. Altså. Var det ikke vedtaget, at vi ikke lige vi skulle have fuld fokus på hullet? det lyder som en lørdag aften. var vi ikke lige blevet enige om, at vi skulle have fuld fokus på hullet der? Hvad sker der? Jeg havde hellere spillet Minecraft. Det lyder ligesom også derhjemme. Ja. Der skulle også gerne ligge noget i supersmelterens output. Ja. Må jeg gerne tage den med udenfor? Ja. Har du noget med penge? Ja, her har så. Værsgo. Er det dig, der hører noget, skal jeg? Ja. Er det dig, der hører noget? Okay. Nu har jeg jo lavet det hele om til en stor stenbugt. Ja. Jeg fulgte bare strøm, sorry. Det gør jeg. Det var mig, der startede med det. Så det var okay. Hvis det er det, vi gør det, så... Så følger vi bare med. Jeg ved bare, jeg... Det er også, jeg er ikke arkitekt på det pis der. Det er ikke, jeg ikke har brugt.